Ja, altså, tilbage, vi er tilbage i terroren her, og sådan, jeg har sovet på gulvet, så jeg gider altså ikke at sove i den der sygt dårlige seng, altså sådan, ja, jeg husker lige sidste gang, så ødelagde jeg hele det, der stod der, jeg ved ikke, ja, altså, så, det var lidt det, som der skete sidste gang, jo. Ja, det var ikke lige det. Nå. Jeg skal lige udlægge sengen, ikke? Ligesom vi altid gør. Kom her er din gamle lorteseng. Der er ingen, der kan lukke dig med. Kaster dig ned i vandet. Fordi sådan... What the fuck? Makker. Hey. Altså sådan... Oh. Nej. Nej, jeg lader på sengen, så jeg ikke engang tælle mig det med til. Så du kommer lige med mig. Ja. Hvorfor ikke? Kan jeg bare gøre det igen, ikke? Nice. Fedt. Nej. GPS. Nej. GPS. I don't know, nej. Ja. Hvad skal vi her? GPS device. Steal GPS so you can get to the large side from Harbor Office. Alright. Det kan jeg sgu godt gøre, det der. Okay, så er vi ham. Der har bare ikke været lås. Altså, hvis der er lås på dem, ikke? Nej. Okay, lad os starte her også. Ej, prøv at tænke, hvis der faktisk er lås, ikke? Altså sådan, nej, ikke lås. Alarmer. Hvorfor siger jeg lås? Det ved jeg sgu heller ikke. Okay. Den er jo et eller andet sted. Nice. Jeg vil se, hvor den er herovre. Damn it! Okay. Vi skal tage 3. God snippity bap. Okay. Så... det bliver sgu lidt... Så det kommer ikke til at blive det bedste gør det. Så jeg har en god idé, okay? Hvis vi starter her, ikke? Så tager vi den så, fordi så var den anden jo... Bare køre, ikke? Nej, jeg har tøvlet på. Det er lige meget.
Det er lige meget alt sammen. Det er lige meget. Det gør ikke noget. Det gør ikke noget. Godt, så det vi så gør, det er, at vi så tager den her. Så tager vi så den her lige her. Og så kører vi så den der derover. Og så tager vi så den, og så kører vi så tilbage. Nice. Ah! Det er helt fået. Nej, er du klar? Og vender mig lige. Quick save. Er du klar? 3, 2, 1, go! Let's go. Ho, ho. Vi er trespasser. Jeg fik vi ikke noget? Ødelæg den lorteseng. Jeg dræber også mig selv. What the fuck? Holy fuck. Jeg tror, jeg ødelagde sengen. Fedt. Det var ikke meningen, jeg skulle dræbe mig selv. Jeg troede, jeg var langt væk. Jeg troede, ja. Hvordan? Nå, jeg troede, den er bare... Fuck, så mange forbi. Men prøv at se her. Så har vi lige... Godt så. Godt. Men jeg tænkte faktisk, det er for i dag. Så